Ja, hjertelig velkommen. Så i dag, første dag, går vi igennem det her symbol. Det er ret omfattende symbol, som Martinus lavede som det sidste symbol af alle hans symboler. Kan I høre, hvad jeg siger? Er det højt nok? Ja. Det er fint. Er der nogen af jer, som ikke har set det her symbol før, hvor jeg rækker hånden op? Kan I se, hvor mange? 1, 2. Okay. Så det vi gør, vi går lige igennem symbolet, sådan kort, og navngiver de forskellige dele, og så går vi lidt mere i detaljen. Og det skulle gerne tage, så vi slutter sådan kvart i, og så tager vi pause, og så anden del, så tager vi spørgsmål. Og hvad I har oplevet under den her lille fremvisning, præsentation. Så I må meget gerne skrive ned, hvis I har nogle, får nogle impulser under præsentationen. Og så tager vi det op i anden del, ikke? Skal vi sige det? Ja. Så kører vi bare på. Først lige en lille introduktion til, til hvor vi befinder os henne med de umenneskelige bevidsthedskategorier. Vi har rusymbolet her. Vi kan se, at vi har planeten Jorden, som er her i sin udviklingsbane, i udviklingsspiralen. Og den er på vej, den her vej rundt i udviklingsspiralen. Og vi kan se Jorden, så kan vi se den der lille, det blå rundt om. Her, der, det symboliserer de jordmenneskelige bevidsthedskategorier, altså tankeklimaerne, tankeimpulserne, de tanker, som jordmenneskene har. Vi kan se, at der er en stjerne også. Det symboliserer kosmisk bevidsthed. Det vil sige, det er det udviklingstrin, hvor de levende væsener får kosmisk bevidsthed. Alle levende væsener, alle mennesker her, får på et eller andet tidspunkt kosmisk bevidsthed, for det er den vej, udviklingen strækker sig. Det er simpelthen uundgåeligt. Så, men vi kan se, at der er en udviklingsgradient her. Altså, der er forskel på, hvor udviklet menneskene er her på jorden. Ikke? Der er nogen, der er her udvikling, her. Altså, der er en gradient i udvikling. Men alle mennesker er faktisk på samme udviklingstrin. Fordi man kan sige, at alle mennesker er altid på toppen af deres udvikling. Altså, vi er ikke mere udviklet i dag, end vi nogensinde kan blive. Altså, vi er hele tiden på toppen af vores udvikling. Så man kan ikke, egentlig kan man ikke gå ind og sammenligne og sige, jeg er mere udviklet end dig, for jeg er her, du er der, og så er jeg ikke udviklet som dig, for du er heroppe. Fordi vi er alle sammen mest udviklet lige nu. Vi er på toppen af vores udvikling. Så der, når man sammenligner sig, benægter man, at vi faktisk er lige. Så, hvis vi så zoomer ind, man kan se den der overgang, der er mellem det orange og det gule. Vi har en orange her, altså dyreriget, hvor det drevne princip kulminerer, det vil sige, altså det er det udvidende princip, eksplosionsenergien, verdensaltets varme, verdensaltets ild. Så har vi det gule område, hvor det er følelsesenergi, det er det rigtige menneskeri, som vi er på vej ind i. Den gule farve symboliserer den sammentrækkende energi. Den orange er den udvidende energi. Så der lige så stille i udviklingen, så begynder vi at vende os af med det udadgående princip, altså det udvidende princip, og bliver mere og mere sammentrækkende. Altså vi går ind i os selv. Vi bliver mere og mere opmærksomme på den åndelige verden, vores indre verden, hvor dyr for eksempel er 100% i den ydre verden. Men vi er ligesom en sfinks mellem dyreriget og menneskeriget. Vi er sådan
Nogle gange er vi sådan i det ydre verden, og så ligesom et åndedræt, så går vi ind i den indre verden, og så tilbage i den ydre verden. Vi har ligesom en momentum gående, der er en vekselvirkning, et åndedræt, en cyklus. Så udviklingen går fremad, så bliver vi altså mere og mere opmærksom og bevidst i vores åndelige verden, vores egen indre verden. Det indre, ikke så meget ydre mere. Vi kan se, den overgang går igen her fra det orange til gul. Det er den samme overgang. Jeg har faktisk prøvet at tælle. Altså, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, hvor der er både orange og gul. Hvis man lige ser på den anden, altså indtil op til stjernen, begyndelsen af stjernen, så tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det er sådan, jeg ved ikke, om man lige kan sige det samme, men det er sådan nogenlunde, ja, det er måske sådan lidt nørdet, men jeg synes bare, det er interessant, for jeg kan jo se, at der er en stjerne der. Men I kan se den der overgang fra det orange til det gule igen. Det er det samme. Nu har vi bare ligesom zoomet ind, så vi kan se de her bevidsthedskategorier. Vi har dyreriget, det rene dyreriget hernede. Så har vi livsafsnit, som hedder det hedder de lykkelige ægteskaber zone, ikke? Det er enbolighedens paradis her. Så er i de ulykkelige ægteskaber zone, der vi begynder at få lidt begyndende voksende at modsatte polen. Altså den maskuline pol i kvinden og den kvindelige pol i manden. Så har vi ufrugtbarhedens zone. Og der er ikke så mange mennesker her på de her udviklingstrin, forklarer Martinus. De fleste er i de ulykkelige ægteskaber zone. Så har vi, når vi kommer over målstranden her, det er rigtig menneskerige, det vil sige stjernen. Okay? Kosmisk bevidsthed, det er ligesom indgangen til det rigtige menneskerige. Det hedder jo den kosmiske fødsel, symboliseret ved stjernen. Det er altså en fødsel ind i et åndelige tilværelsesplan, som er det rigtige menneskerige. Altså, det fødslen består af, det er jo, at vi har et intuitionslegeme, som er latent på det udvikstrin, jeg er på nu. Det vil sige, at Martinus siger, at det materielle verden er ligesom en livmoder, hvor intuitionslegemet er et intuitionslegemes foster indeni. Når vi når til det udviklingstrin, hvor vi får kosmisk fødsel, det betyder, at vores intuitionslegeme bliver født ud af livmoderen, ud af det materielle, ind i det åndelige verden. Så vi kan se kosmisk klarsyn, det er også kosmisk bevidsthed. Kosmisk klarsyn betyder, at vi kan se med vores intuitionslegeme alle de kosmiske sammenhænge, altså evige principper og love, at vi kan se alle levende væseners oplevelser, de har haft i evig fortid og evig fremtid. Altså, det er jo helt utroligt, at det kan gøre, men det kan vi med vores intuitionslegeme, når det bliver født. Det er det, der ligesom definerer kosmisk fødsel. Det er intuitionslegeme, der bliver født. Så det er et helt andet legeme, vi bruger. Altså i dag bruger vi jo, altså er vores dagbevidsthed på det fysiske legeme. Så det er det fysiske, vi ser. Men efterhånden som udviklingen skrider frem, så kommer dagbevidstheden over på det følelseslegeme, altså det gule. Så bliver vi mere dagsbevidst vores følelser, altså et åndeligt legeme. Så det er sådan en gradvis overgang. Nogle gange så går vi sådan lidt på følelseslegemet, så lidt tilbage. Så det er sådan en vekselvirkning. Vi vender os lidt til det. Vi er ikke sådan 100%. Og det er en meget fin overgang. Men når vi når til, at intuitionslegemet bliver født, så har vi kosmisk bevidsthed. Og det har vi så i resten af spiralkredsløbet. Og vi kan se de der flammer, der er de to poler i balance, det er også det, der udløser, at vi får kosmisk bevidsthed. Vi kan se, det er alkærligheden, det er det der flammehav, flammebølgerne, det symboliserer Guds ånd. Altså,
Guds primære, Guds ånd, Guds primære bevidsthed. Så her så går jeg lidt mere ind i detalje. Jeg kan se alle de her tankeklimaer, som har en begyndelse og en afslutning. Begyndelse, kulmination og en afslutning. Det er ligesom en udspecificering af det, vi så rundt om jordkloden. Ikke? De der jordmenneskelige bevidsthedskategorier. Så går vi lidt mere i detalje. Hvis vi lige skal gennemgå de enkelte dele af symbolet, hvad det betyder, det her, det betyder genfødselsprincippet, det er, altså reinkarnationsprincippet. Altså, vi kan se, der er x1, jeg er evigt, det er det samme, det er en hvid farve. Og så har vi nogle inkarnationer, skiftevis lys og mørkelilla. Det symboliserer, at der er inkarnationer, reinkarnation, genfødsel. Vi har polstruktur, handkønsvæsen i reinkarnation og dobbeltbundhedsbegyndende kapacitet. Vi kan se en grønne farve, symboliserer maskulin pol, altså dyrepolen i manden, og gule farve symboliserer menneskepolen i manden, altså den kvindelige pol. Og ligeledes så har vi hunkønsvæsen i ren kultur og dobbeltpolighedsbegyndende kapacitet igen. Den enpolede kvinde, som kulminerer i fødselsenergi, fordi at intelligensenergien er latent at gøre hende enpolet. Efterhånden som det maskuline pol vokser kvinden, bliver hun dobbeltpol og alkærlig. Og man kan sige, at den maskuline pol, det er altså tænkeevne logik, hvor den feminine pol, det er altså følelsesintelligens. Altså, man kan føle sine følelser og sådan nogle ting. Altså, det er altså nemmere for kvinder at føle, og det er nemmere for mænd at tænke logisk. Men vi skulle gerne nå en balance og harmoni, hvor det er det samme, ikke? Så er det den jordmændelige organisme. Ja. Ja, vi navngiver lige først, så kan vi begynde at forklare lidt mere. Det drevende princip. De døds- og lidelsesbefordrende tankearter. Hovmoser og gerningens tankearter. Det rigtige menneskeriges fødselsvæger. Næstekærlighedens begyndende tilsynekomst. Dyrerigets kunst. Det er religiøse princip. Højpsykisk magi. Psykisk sanseevne. Og så har vi den store fødsel. Talsmand den hellige ånd, som er Guds ånd i ren kultur. Og så har vi materialisation og dematerialisation. Hvis jeg ser på den orange, vi ser, at den begynder her, kulminerer og afslutter. Så vi kan regne ud, at den har begyndt og afsluttet, det vil sige, at vi er i x3. Det er jo skarpt, ikke? Og det altså alle tankeklimaerne er i x3. X3 det er den skabtes verden. Det betyder ikke, at det er fysisk. Det er bare noget skabt. Men det kan også være åndeligt usynligt. Vi kan se, at her i de lykkelige ægteskaberzone, der kulminerer den fysiske organisme i robusthed. Det er, når mest robust og kan holde sig en hel masse og kan en hel masse fysisk. Men så efterhånden, som udviklingen skrider frem, så bliver den mere og mere fin i muskulatur og skelet og nervesystem, så den bliver meget egnet, eller kun egnet faktisk, til højpsykisk tænkeevne. Det er jo sådan noget også med, mange gange i dag, hvor man arbejder, det er jo bare med, at man sidder med computeren og skærmen, man bevæger jo ikke sin fysiske læbe så meget. Så vi skal se, at udviklingen går derhenad. Der bliver mindre og mindre hårdt fysisk arbejde, det bliver overtaget af maskiner, og det kommer mere og mere i gang med det høj psykisk tænkeevne. Det vil bare sige, at vi bruger vores hjernekapacitet mere og mere og mere og mere. Vores nervesystem bliver mere og mere og mere forfint her. Ikke? Mindre og mindre
af det drevne princip, altså orange farve, og så bliver det taget over den gule farve herover, som er materialisation og dematerialisation. Det vil sige, at når vi kommer ind i det rigtige menneskerige, så har vi stadig reinkarnationsprincippet, men vi har ikke det her træge, tunge fysiske legeme mere. Vi har et meget let eterisk åndeligt legeme, som vi kan materialisere og dematerialisere på vildens bud. Og vi gør det faktisk allerede nu, når vi tænker en tanke, for eksempel, så inkarnerer der eller materialiserer der sig en vibration i vores bevidsthed. Når vi har op med at tænke tanken, så dematerialiserer den vibration i vores bevidsthed. Så det er det samme princip. Det samme talent kender vi øver, når vi tænker. Selv når vi læser livets bog, så er der noget, altså vi kan ikke forstå det. Jeg har læst den her forfra, og så kom jeg ned, og så hvad var det egentlig, der stod? Og så starter jeg forfra. Kender I det, hvor man ligesom bliver ved? Og der er ikke, der er ikke noget, der fanger. Så er det tredje, fire gange så. No. Altså det er fordi, det er sådan en ny tanke, man skal til at tænke. Man har aldrig tænkt tanken før. Så skal man ligesom aktivere nye neurale kredsløb i hjernen, for at ligesom, man skal forbinde nogle ting, som ikke er forbundet i hjernen. Så det tager lidt tid. Der skal man bruge lidt ekstra gentagelses til at lave de her forbindelser. Når man så er lavet, når man har fået den der aha, så ligesom næste gang man så læser, så sidder den, så kan man bygge videre på det. Så kan man bestå noget andet ud fra det. Så når man ændrer sig selv ind i, ved at læse nogle ting, så ser man også verden udenfor anderledes. Så når man ændrer sig selv, så ændrer den ydre verden sig. Fordi det er ligesom vores selv, som er filtreret hvorfra, hvor igen vi ser med at opleve verden. Ikke? Det er så, at det her, det er selve drabet. Altså selve aflivningen, slagterier for eksempel, krige og sådan noget der, hvor selve drabet foregår. Det er de dødsalistiske påfordrende tanker, og det er sådan noget som jalousi. Og jeg vil lige læse det op, fordi han bruger nogle ord nogle gange, jeg kan simpelthen ikke, altså jeg kan ikke huske dem, fordi det er sådan noget med tinusord. Så. Så nu får I ligesom Martinus' egne ord på det her. Det er altså de tankearter, der udløser det dræbende princip i mor og drab. Altså, I er godt med på offentlig der, ikke? Ja. Det er skinsyns, jalousiens, misundelsens, brødmidlets, begærlighedens, røveriets, bedrageriets, hævnens og magtsynens tankearter. Disse tankearter er alle en mere eller mindre farlig, dødbringende eller lemlæstende gift for den kærlighedens kosmiske tankekombination, der er en livsbetingelse for skabelsen af menneske Guds billede. Altså heldigvis så slutter den jo allerede her i slutningen af det ulykkelige ægteskabszone. Så kan I se den dø ud. Den næste, det er så hovmods- og ærgerlighedens sankearter. Den typologiserer selvdyrkelse. Har jeg lyst på det? Ja. Det er den her, der ligner med sådan nogle kartofler ind i. Og den slutter lidt senere. Det er interessant. Selvdyrkelsens tankeklima slutter lige der, hvor tankeklima for den kosmiske fødsel begynder. Det er sådan, at når man er slut med at dyrke sig selv, så er man mottagelig for de kosmiske analyser, eller i hvert fald det naturvidenskabelige verdensbillede, ikke? Så er jo starten på det her. Hovmod. Martinus definerer hovmod som en overvurdering af sin egen mentale, fysiske kapacitet. Det er en overlegenhedsfølelse, og man praler med sin falske kapacitet. Man har ageret og begæret efter at blive dyrket, æret og anset. Og det afføder så forfængelighed, pyntesyge, snobberi, selvglæde. Og der er også altså bagtales, og man nedsætter omdømmet af sin næste, det vil sige, man er rygtespreder. Det er også i det her tankeklima.
rygtespredning, det er en form for selvdyrkelse. Det kan man godt se, altså, hvis man sådan snakker, ja, det er jo sådan lidt... Det er lidt bedre, ikke? Man kan man godt mærke, at man pumper sig selv lidt op. Altså, jeg har hørt, at hun er sådan, ikke? Altså, det er sådan sammen lidt bedre selv, ikke? Så er man sådan lidt dyrker med sig selv. Men så, altså, så er man så ikke modtagelig for de kosmiske analyser endnu. Det næste, det er så de rigtige menneskeriges fødselsvæger. Det symboliserer polforvandlingens virkninger. Og i det her tankeklima, der er en mangfoldighed af skilsmisser, ulykkelige forelskelser, skindsyge dramaer, selvmord, seksuelle afsporinger og perversiteter, sadisme og løsmord, pyromani, kleptomani og endnu flere afsporinger. Og vi kan se, den bliver ved hele vejen op til heldigvis aftagen, ikke? Men den dør jo først ud her, når stjernen er der i bunden af den der stjerne der. Så er der ikke noget af det. Jalousi, ikke? Misundelse og sådan nogle ting der. Altså det, man kan regne med, altså løsmord og alt det der kleptomani, pyromani og sådan noget. Og sadisme, ja, vel ikke om sadisme, men altså, det er jo nok lidt mere det grove. Altså efterhånden som det aftager, så bliver det sådan lidt finere, som altså man misundelse og jalousi og sådan nogle ting, ikke? Altså, jeg har løsmord heroppe, vel? Altså, det er jo udfordrbarhedens zone, det er jo meget, altså, der er få mennesker, som er i det her udviklingstrin, ikke? De her to, så, altså, jeg ved det ikke, det er bare kvalificeret gæt. Så har vi næste, den er sådan lidt mere positiv. Den symboliserer næstekærlighedens begyndende tilsynekomst. Den udvikler sig i samklang med dobbeltpoligheden. Det er en befrielse fra alt det såkaldte onde. Det er at elske sin næste som sig selv, uafhængig af køn. Det symboliserer den kærlighed, der ikke søger sit eget, der får sit ophav til hellere at give end at tage, der får sit ophav til at tilgive ikke blot 7 gange, men 70'ens 20 gange 20 gange, og det er faktisk, jeg har regnet ud en gang, 490 gange, hvis det skal være om dagen, ikke? Det er cirka hver anden minut. Jeg sover 8 timer. Det er den kærlighed, der er det absolut eneste, som totalt kan opløse det onde. Og det er den kærlighed, der er et med Guds alkærlighed, og det her er følgende evige lys, der vibrerer skjult eller synligt i alle. Det er det lys, der får det mørke, for alt mørke til at vige. Det er denne guddommelige lysets tilstand, Gud giver væsener, igennem dets oplevelse af mørket. Søndens liv bliver lige med Guds liv, og sønden føler sig et med sin fader, og identisk med evigheden og uendeligheden. Og I kan se farverne, det er det grønne og det gule i balance, altså det symboliserer alkærligheden ligesom herovre, ikke? Altså følelse af intelligens i harmonisk balance. Og så har vi det blå. Jeg ved ikke, om det er intuitionsteologi, men ikke, der er, vi kan se, at det ligesom, den bliver bedre. Hvor kombinerer den? Altså, det ved vi ikke. Så det er ligesom en, den bliver bare større og større og større. Den der selvoplevelse af, at man er et med guddom. Det er ikke nogen andre, der fortæller en det ene eller andet, og det er teori, og jeg har hørt og læst en bog. Det er, at man har selvoplevet nogle ting, hvor man ligesom kan mærke, at jeg er et med Gud. Jeg er et med evigheden. Og uendelig. Og den starter allerede helt nede i det lykkelige ægteskabszone. Og det garanterer noget med ja, ved jeg ikke. Men orgasme måske, eller glimt. Martinus forklarer, at orgasme, det er jo glimt af guddommen. Omfører sig et med guddommen. I det der orgasmiske øjeblik. Men det er her, det er jo her poststrukturen, hvor den er indpolet. Vi kan se her over de her flammer, der er mellem de to indpolede væsener. Der er sådan lidt sort ind imellem os, ikke? Det er sådan et... Efterhånden, som udviklingen skrider frem, allerede i ulykkeægteskabszonen, der er lidt
Det er lidt finere, der er lidt mere lys mellem de to. Altså det er en højeste del, den her. Så kan du se, den højeste del, det er også Guds ånd. Og så har vi her, kan I se, den lyser meget mere i balance, grøn og gul farve her. Så der sker altså en udvikling af den højeste del. Den højeste del er seksualismens princip mellem de to modsatte polede væsener, ikke kvinden og manden. Så der sker altså en udvikling i det der seksuelle princip mellem de to væsener. Hvor her er de dobbeltpolede, og har de alkærligheden, det vil sige, det er ikke bare en mand, som elsker en kvinde, altså enpolet kærlighed. Det er en menneske, som elsker et menneske. Man kan også sige, at man går fra hernede, man går fra samleje til samtale, hvor man kan få en seksuel udlæsning ved at have samtaler med et væsen af andet køn. Det behøver sikkert at være altså modsat køn. Altså, det er menneskekøn, ikke? Frikøn. Så den her udvikling fra samleje til samtale, det er ligesom... det kommer vi lidt ind på senere også med jegets vending af bevægelse. Så det vil jeg ikke lige gå ind i her. Hvis vi kører videre til den næste, dyrerigs kunst. Martinus definerer kunst som en slags udtryk for udviklingstrins højeste idealer. Den dyriske kunst lovpriser det drevende princip i dets forskellige grene, ligesom den lovpriser parringssympatien eller forelskelsen, som om den var virkelig eller absolut kærlighed, selvom den nærmest er en modsætning til absolut kærlighed. Den dyriske kunst vil blive afløst af den menneskelige kunst, som i stor udstrækning vil danne symbolik over kommende realiteter, der er utilgængelige for naturel fysisk gengivelse. Motiverne for denne menneskelige kunst vil i særlig grad være strålerne for Guds evige lys i alle dets livgivende forgreninger igennem verdensalder. Altså det kan jeg aldrig huske, det der, fordi jeg er nødt til at læse det, fordi altså det er kun Martinus, der skriver på den måde, ikke? Det er ligesom, at det bliver bare ved sådan en symfoni. Man kan bare blive ved med at lytte til det. Så hvis vi skal ligesom sætte almindelige ord på det, så er det jo, det er jo win-lose, ikke? Det er konkurrenceprincippet her i dyrisk kunst, ikke? Der er en vinder, der er en taber i film, der er der helten vinder og skurken taber. Det er jo aldrig sådan, at helten og skurken vil vinde og tilgive hinanden, vel? Det er sjældent. Men det vil jo ske, jo mere udviklet er. Det vil sige, kunsten, som vi ser i verden, det er så et udtryk for, hvor er de mennesker, som laver kunsten. Hvor er de i udvikling? På hvilket udviklingstrin er de? Det bliver så udtrykt i kunsten. Ikke? Men at lave motiverne, at de bliver strålerne for Guds ånds strålevæld. I alle dets livgivende forkringeringer i verdensalder. Hvordan kan jeg sige? Det er jo spændende. Fordi altså, hvordan kan de sanse Guds ånd strålevæld? Så skal vi jo... Er det det her inden, ikke? Så man ind og sanse dem her. Så jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Men det er spændende. Altså, kunst er meget spændende. Jeg har set sådan en... Jeg har set sådan en, jeg har altid godt selv kunne tænke mig at lave den. Men det er sådan en gennemsigtig akryl, ikke? Jeg skulle have taget et billede med. Så laver man sådan ligesom en bølge, sådan de her flammebølge. Så laver man sådan nogle flammebølger rundt op, og så kan der stå sådan en, der drejer rundt, ikke? Sådan halvgennemsigtig. Så når lyset rammer den, så reflekterer den lys. Det vil sige, altså det er jo sådan en lysskulptur, og den kan dreje rundt, ikke? Så du kan få sådan nogle lyseffekter. Så jeg tænker, at det er jo ikke Guds ånds strålevæld. Det er jo bare solen og skinner, ikke? Og jeg synes, den er flot. Med farver og sådan noget, det må jeg aldrig forudsætte. Så jeg tænker, det er noget i den stil der, men altså, de må være nogle genier, de der kunstnere, ikke? Og så er man egentlig ikke kunstner, man er jo bare højt udviklet. Det vil sige, at altså man er lige på randen til at få kosmisk bevidsthed, ikke? Få
fordi at det dør ud her, når du kosmisk bevæger sådan noget, ding, så er der altså ikke mere kunst. Altså, du skaber ikke selv kunsten. Altså, fordi kunst, ikke? For der er altid nogen, der er lidt forud for dig og lidt bagud, ikke? I udviklingen. Så, ja. Men jeg kan godt se, at den slutter lige der, ikke? Og det er altså kosmisk bevidsthed der. Så den kulminerer jo. Jeg tror, at der kommer noget meget spændende kunst her i de her tider, den tid, vi går ind i. Jeg synes jo, at det er stærkere andet end at lave sådan noget, skabe noget, som er smukt. Det synes jeg ligesom, at man skaber noget, der er smukt, og folk ser og kan få sådan en aha-oplevelse. Så kan det jo bare, vi tager lige bagefter. Nå, jeg blev ikke helt færdig. Så har vi den næste. Det er det religiøse princip, ikke? Altså, tro. Jeg kan egentlig godt sige, at det er tro, og det andet er viden. Så det er tro her, og her er viden. Det her det er faktisk naturvidenskab. Det er viden om mørket i begyndelsen, som så bliver til kosmisk bevidsthed. Altså, fra naturvidenskab til kosmisk. Så det religiøse princip, det er den der, den gule der, ikke, med lyset der. Den symboliserer verdensgenløsningsprincippet bag verdensreligionerne. Da disse er baseret på overdimensioneret følelse, må de nu degenerere til fordel for religiøs videnskab. Det også bliver udtrykt som åndsvidenskab. Denne religiøse degeneration afføder i første instans materialisme og gudløshed, der genbefordrer mørkskæbne, krige, mor og drab, plus en mangfoldighed af andre lidelser. Så har vi den næste, det er højpsykisk magi. Det er den lange der, som ligesom kulminerer her, den der linse. Så kan vi se, at når dyrerødene er dyrerødet, sådan noget hejer for eksempel, de er jo sanser med magnetfelt. Så de kan mærke, hvis der er noget, der irriterer, når de svømmer. Hvis der er en, der er bange, så er der sådan lidt hakker i magnetfeltet. Så synes de, det er irriteret, ikke? Nej, det kan ikke lide sådan noget hak-hak. Det skal være sådan noget blødt i magnetfeltet. Så kan den godt, altså så er den faktisk farlig, fordi så vil den jo dræbe den der, som hvis man er ude at svømme, kommer en hej, så kan bare ikke være bange. Så er det ikke farligt. Så men, altså dybe rødder i dyreriget, og så kom vi op til sådan noget sort magi i voodoo, sådan noget voodoo-dukker, sidder og trykker noget i og sådan noget. Det har vi her, ikke? Hvis man tager til Jamaica eller Louisiana og sådan noget, det er meget udbredt. Voodoo, ikke? Voodoo. Så kom vi op til hvid magi, og det blev faktisk til bøndens princip til sidst. Hvid magi. Han siger, at Martinus siger, at højpsykisk magi, det er psykisk begavelse. Altså hvid magi, det er psykisk begavelse. En psykisk begavelse. Så det her tankeklima, det har så alle de her underbare manifestationer, som foregår ved åndelig eller psykisk kraft, såsom psykisk, eller klaverianse, transetilstande, materialisation og dematerialisation, bevidste, viljemæssige udskillelse af det åndelige legeme fra det fysiske, samt evnen til at opleve denne tilstand og huske oplevelsen, når det fysiske legeme er der, tages i besiddelse af dets ophav. Det, der er mirakelhelbredelse, telepati, organisk fjernsyn, organisk fjernhørelse osv. Og det bliver så, udvikler sig så til bøndens kraft, altså hvid magi. Og det med de her tankeklima, at vi kan udsende bønner og modtage svar. Det er ikke om, ja, det kan godt være, at man i fremtiden kan mærke, at man bønnen er blevet hørt. Man kan godt se, at der er sket noget, ikke? Men altså, man ved ikke, hvordan det vil, hvad der ville ske, hvis man ikke havde bedt. Så det er sådan lidt iffy, ikke? Men det er altså bøndens kraft der, vi bruger den psykiske begavelse. Psykisk begavelse. Så har vi så den kosmiske fødsel. Øhm,
den store fødsel kalder han det også. På polfigurerne ser vi nu, at manden og kvinden ikke eksisterer mere. Det her, der er gul og grøn i balance. Dernede, der er ikke i balance. Der er mand og kvinde. Her er der ikke mand og kvinde, der er mennesker og mennesker. Den højeste ild, som også er Guds ånd, i dem er ikke mere en parings- eller forblandingsakt, men udløses i dem som en alt overstrålende, gensidig gennemstrømning af hinandens højeste sympatiske følelser, koncentreret i en urokkelig, åbenlys kærlighedskontakt mellem parterne. Menneskerne er blevet en verden af lysende væsener, vi kan kalde stjerner i Guds strålevalg. Og så er det en lille stjerne, ikke? Altså, det er smukt. Tænk, vi bliver sådan nogle små stjerner, altså der er jo, hvor mange er 8 billioner, altså 8 billioner kosmisk væsener, altså det er jo ikke på samme tid, men stjerner i Guds ånds strålevalg, der har vi altså, det vil sige, det er os, som er Guds ånds strålevalg, ikke? Vi bliver stjerner i Guds strålevalg. Det er os, der er strålevalg. Det vil sige, at hvis man vil være kunstner og bruge motivet for Guds ånds strålevalg, så er det altså noget med en selv. Ikke? Man ser noget inde i en selv, som man ligesom prøver at forklare med en ydre udtryk i kunst. Ikke? Ja. Så er der lige de to sidste der, så jeg ikke skal have noget til. Den her hedder superkosmisk bevidsthed. Vi kan se, at korsets tegn, det symboliserer fuldkommenhed. Den lille runde her symboliserer reinkarnationsopgør. Og den her symboliserer superkosmisk bevidsthed. Vi kan se, at der er ligesom intuitionsflamme. Det er jo intuitionslegeme her, der bliver født i den store fødsel. Og så kan vi se, at intuitionsflammen i blå farve her flammer ud fra korset fuldkommenheden. Og der er balance mellem den grønne og den gule, altså mellem intelligensen og følelsen. Det kan se, det stråler i sådan noget. Og så har vi til sidst altså det legeme, som vi bruger her. Det er jo et meget, meget finere legeme end det fysiske. Så det... Ja. Men vi bruger... Vi reinkarnerer stadig her, men det bliver så med det her materialisation og dematerialisationslegeme. Så det kan godt være, at det bliver lidt nemmere, at vi skal føde sig kvinder, for eksempel, siger han, ikke? Med det her legeme skal vi ikke føde sig kvinder. Ja, det er jo det her legeme, det er fysiske. Vi skal ikke igennem alt det der med ind i fosteret og alt det der, det skal være i orden, og så... Fødes, det er også hårdt, ikke? Det ved mænd jo alt om, ikke? Hvor hårdt det er føde. Ja. Og så... Vokse op, indtil man bliver 30, og man repeterer jo ifølge Martinus alle ens tidligere jordliv, ikke? Indtil man bliver 30, og så er man klar til at lære noget nyt. Altså, det er jo 30 år, 31 år næsten, før man kan være klar. Så tænker jeg, nu kan man bare lige, om jeg skal lige ned og... ordne noget, ikke? Og lære noget, og give noget, og lære en servicemission, så kan man lige materialisere lame. Og så når man er færdig, skal man dematerialisere det. Altså, det er jo effektivt, må man sige, ikke? Ja, så tror jeg, vi skal lige sige, nej, jeg har lige lidt 5 minutter, så tager vi det. Så tager vi spørgsmål bagefter. Vi tager lige bagefter. For ellers så kommer der et arbejdsspørgsmål. Man kan også forstå det her, nu har vi sådan gået igennem med versikalt, ikke? Hvis man også forstår det sådan der, horisontalt, altså vandret, så kan vi se, at der er forskellige frekvenser, kan man sige, til rådighed i vores bevidsthed. På det her udviklingsstring. Nu er vi her i udviklingsstringen, forsker også, at vi er kulminerer i psykisk sansebegævelse. Så har vi altså til rådighed i det her udviklingsstring, har vi de her forskellige tankeklimaer. Jeg ved så ikke, hvordan det foregår. Altså det, man lægger mærke til,
det er jo det, der skaber ens virkelighed. Det, man lægger mærke til, hvordan fortolker man det, hvordan reagerer man på det, det er jo det, der bliver til ens virkelighed. Så det er altid det, man lægger mærke til. Det vil sige, hvad lægger man mærke til? Hvordan fortolker man det? Hvordan reagerer man på det? Hvad lægger man mærke til? Vi kan på det udviklingstrin lægge mærke til de her forskellige tanker. Ikke? Vi kan ikke lægge mærke til selvdyrkelse, for eksempel. Det har vi ikke. Så det er ligesom det at udleve. Det er også lidt ligesom en radiostation. Hvilke radiostationer sender i området? Altså hvordan i gamle dage? Der er sådan en, kan jeg huske, der var bare, når så drejede man ind, så kunne man tage Radio Luxembourg på 1400 eller andet, ikke? Der var en hel masse stationer. Det er lidt det samme. Så kan man lægge mærke til forskellige ting. Men det er jo det, vi kan gøre med vores bevidsthed og vores vilje. Vi kan ligesom vælge at tune ind på forskellige tankeklima, afhængig af vores udviklingstrin. Okay? Hvis vi er her i udviklingen, så kan vi altså ikke, så kan vi ikke tune ind på den der selvdyrkelse. Det er simpelthen umuligt. Vi har ikke organet for selvdyrkelse. Altså modsat, hvis man var hernede og kombinerer selvdyrkelse, så kan man ikke snakke åndsvidenskab, for eksempel. Den er jo heroppe. Den er, eksisterer ikke hernede. Her har vi så en med kosmisk bevidsthed, det kunne være Martinus. Det vil sige, den måde, han ser virkeligheden på, det er så afhængig af, hvad han kan lægge mærke til. Han kan lægge mærke til de her forskellige tankeklimer, ikke? Hvordan fortolker han det? Det er ligesom det her, det er lidt fortolkning, ikke? Det er jo måske tankeklimeren, der laver en fortolkning. Hvordan reagerer man på virkeligheden? Altså, nej, ikke virkeligheden. Hvordan reagerer man på det, man lægger mærke til? Det er jo det, der skaber ens virkelighed. Så hans virkelighed er anderledes end en, der er hernede, eller en, der er hernede. Det er det udviklingstrin, der sådan bestemmer, dikterer, hvad ens virkelighed er. Men det er altid det samme for alle. Det, man lægger mærke til, hvordan man fortolker det og reagerer på det, skaber ens virkelighed. Ja. Jeg tror, jeg vil slutte med det. Og så tager vi spørgsmål. Og klokken 5 minutter over 4. Tak. Tak. Thank you.